Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille et nyt spil. Det her spil, jeg har aldrig spillet det før. Så lad os se, hvordan det går. Det hedder My Singing 99 Nights in the Forest. Og ja, skal bare placere der æg. Okay. Hats. Og jeg har lige et æg. Køber lige et æg. Til 225 kroner, det har jeg ikke råd til. Hvad får jeg? Han er fed. Jeg har 293 kroner, I kan se det lige her. Okay. Så det er et spil. Jeg tror bare, det er ligesom My Singing Brainword, bare med 99 Nights in the Forest. Eller 99 Nights in the Forest. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden siger 99 Night. Det lyder bare bedre. Okay, hvad får jeg? Og endnu en. Ej, han er større. Vi placerer lige det sidste. Og hvad får jeg? Endnu en. Dino Kid. Okay, her kan vi se indekset. Selv her. Hvad skal vi købe nu? Skal vi bare spare op til 2.500? Og det herovre. Ej, han lige ved. Med det her. Nå, det kan man ikke høre. Nej. Ja. To sek. Sådan her. Vi har næsten 2.500. Ja, vi har 2.500. Vi kan købe den der. Den kan være der. Den giver 7 i sekundet, og den er stor. Det er ham der. Nu åbner vi den her. Vi fik en bunny. Den giver 11 i sekundet. Men min TikTok-kanal hedder bare Yo28. Så hvis I gerne vil se mig på TikTok, så skal I bare søge på Yo28. Y-O, og så bare 28. Yo28, det hedder jeg. Og I må også gerne skrive, hvad jeg skal spille. Minecraft, Rocket League, Fortnite. Det må I gerne skrive. Eller bare Stille og Brainword, eller alt sådan noget. Okay, vi køber lige endnu en af sådan en her. Og så tænker jeg, ja, det var ved at være det. Men vi skal først lige se, hvad vi får. Og vi kan åbne den her.
Vi fik endnu en kanin. Fedt. En stor dino-kit. Okay. Og like og subscribe. Og gør alt det, I plejer. Så vil jeg i hvert fald blive rigtig glad. Ligesom I er rigtig glad. Hvis den her video får 5 likes, så laver jeg en video med 99 Nights in the Forest, hvor vi rammer over 50 dage. Okay, så hvis den her video får 5 likes, så laver jeg en lang video med 99 Nights in the Forest. Jeg tror bare, jeg slutter af her, så vi ses. Hej. Hvad kan man her? Ej, det er alt for dyrt.